YouTube. Anden episode. Lav lige efter den anden. Ja. Jeg håber ikke, at jeg oplever. Jeg stopper lige optagelsen og ser, hvad der sker. Ses YouTube. Velkommen tilbage YouTube. Det var lige min mormor, der kom. Ja, gå ind. Nu skal vi mine lidt mere. Det er så lidt bedre, men vi ikke har fundet nogle års endnu. Synes jeg er lidt nederen. Fordi vi skulle gerne snart bruge års. Og til og gerne noget kobber. Så jeg kan lave noget bronze. Ej, der. Det er 3. episode. Jeg tror jeg sagde først anden i det i starten. Men det er det så ikke. Sådan er det. Jeg tror bare, at denne video, det bliver sådan en mime-video, hvor jeg miner en stenhakke. Der er ikke så meget mening over at grave dødt. Det er simple ting ud over dødt. Og dødt, det er jord på engelsk. Altså jeg ved, og det er det jeg graver i. Ja, jeg synes det er dejligt at optage. Så har jeg sagt det i de første nogle af de videoer jeg har lavet. Men det er dejligt. Fordi så på en måde så ved man, at man er aldrig alene. Så man faktisk er. Men det føles dejligt at kunne lave dem. Synes jeg. Det er sjovt. Og så nu har jeg fundet marble. Og marble, det er det her hvide noget, der er der. Det er marble. Hvorfor er der så en lille det der? Stop for. Tak, nu slutter den. Og nu skal den ikke på den. Ja. Og det her, det er tæppet. Som I burde kunne se, fordi vi er nede og har fundet det her. Og det er ikke nogen års. Det er bare sådan en anden slags hvid sten. Okay. Hvis vi lige tager 4 af dem. Okay. Så er det ligesom brændt sten. Se, marken. Move brick. Det hedder marble brick. Det er for en se. En se. Okay. Ja. Ja, nu skal vi tage for at grave den det her ud. Og den skal først ned i dybden, for at vi finder den. Ja. Og bare så I ved det, jeg trykker ikke på mus, jeg kører bare rundt med den.
Det er klart, der er sket igen, hvor den... Ja, nu kan det. Og det er så hurtigere hak, også med træhakke. Men stenhakke, det er faktisk hurtigere. Diamanthakke, det ved jeg ikke, hvor hurtigere. Så er der noget jern. Lidt jern. To. Nu kan se. Nu har vi bare en masse var det. Og vi har ikke mistet det. Nå, det kan jeg ikke kende. Vi har ikke mistet livet. Det kunne det. Jeg sagde det jo. Hvad er nu værd med det her? Jeg sagde det jo. Jeg fandt det på det. Og lys. Fordi jeg havde en synder. Tak. Selvfølgelig ikke var helt. Og som sagt, anden og tredje episode, de lavede vi efter hinanden. Så jeg har ikke kunnet nå at skrive kommentarer. Fordi jeg ved ikke, hvad det lavede efter hinanden. Og ja, det er der ikke noget, jeg kan gøre det. Det er mig, der bestemmer det, om I gider. Og det er mig, der bestemmer, om jeg gider at lave video. Men I må gerne skrive i kommentarerne, hvis I ved, hvordan man downloader Ticket til Pix. Fordi der er faktisk, jeg gider, at skal nok kunne køre med Testapack over Ticket. Ja, der er noget kom. Hvorfor skal jeg have det sådan en sting? Nu vil jeg jo lige craften til den her. Hvorfor er det til at gå op? Jeg overgår ikke til at gå op. Så vi bliver bare lige her. Jeg gør en zombie, og det er jeg taget med. Fordi så er monster. Nej, altså. Og grunden til at sætte den på peaceful, det er fordi, hvis der er rigtig mørkt, så er det større chance for, at man kan dø. Det kan rolle. Det giver vi ikke. Så vi slår den væk af. Jeg tager den fra. Kom med. Cool.
Ja. Nu har vi fået nogle fakler. Vi skal snart slutte igen. Jeg synes, de her videoer, de går så hurtigt. Det er alt godt for havet, som Benny One ville have sagt.